Ja, det går igen morgen. De baller igen. Lad dem op, så der er sådan tæt, der er så fandme rigtig med style. Angler bold. Går så igen. Går så high. Går så long. Got the distance. Angler bold. Oh, shot. Bola back foot punch, that is. What a remarkable shot again from Asen Chitta.